Nå. Den fangede mig væk. Hvad gør den? Jeg tror da ikke bare, den leger. Den bider. Bider den? Den vil lige bare bide mig. Bider den, Malle? Nej. I møder altid en kat på vores vej. Åh, den ligger så nærmest sådan ved lege, Thomas. Wow. Goodie, goodie. Er du er den sød, Pia? Den sparker mig væk. Hvad siger du? Den sparker mig væk. Ej. Kan den ikke lide mig? Jeg tror ikke, den vil lege. Den er så sød. Og pigerne elsker katte. Sofia sagde på aftenturen hjem, jeg håber, jeg ser en kat. Og vi møder altid katte på vores vej. Ikke, Sofia? Det var sjovt. Ej, nu er der en kat igen på vores vej. Thomas, hvorfor er de røde alle sammen? Det er ikke, at de er røde. Den er mere... Ja, altså det var helt vildt med katte. Altså nej, men det gør en anden til gengæld. Nu kommer den anden kat bagved. Ja, bare lige kommer op og slås. Nej, det tror jeg da ikke. Vi har så mange af de her røde katte. Vi har så mange af de her røde katte på vores vej. Altså hver gang vi går aftentur, så ser Malle og Sofia katte, og de elsker jo katte. Jeg kan desværre ikke tåle katte, så derfor har vi ikke kat. Men de er nu søde. Hvad så, Malle? Nu kommer den. Gør den? Den går bare lidt langsomt, gør den ikke? Den kommer nu. Nej! Nej, nu går den over vejen, så det skal I helst ikke, vel? Når den anden kat, den ligger på jorden, den går jeg så over. Ej, den anden ligger over ved far på jorden, Malle. Far på jorden, der skal af den. Den er ordentligt, man kan ikke lide det. Den kommer over til os. Giderne kan ikke lide det. Jeg er lidt forskrækket over den anden kat, faktisk. Ja, den ser lidt sur ud. Tale bliver større. Den ser lidt sur ud nu. Det var da utroligt med katte, piger. Den er fugl. Den blev sur på et eller andet. Nå. Jeg gik den. Ja. Ej. Ej. Ej, den rev du, Sofia. Nej. Det ligner det altså. Nej, det gjorde den ikke. Ja. Er du okay? Ja. Den blev sur. Ja, den blev sur, Malle. Malle, jeg koldt over til den. Malle, pas på med at stikke næsen derned. Jeg tror altså, det er en stor hankat. Jeg tror altså, det er en stor hankat. Den rev Sofia før. Jeg er ikke så meget forstand med katte. Om det med lege, det ved jeg ikke. Eller om jeg bider dem lidt. Ej, den knurrer dig. Jeg tror ikke bare, den vil lege. Jeg har aldrig haft... Ej, Malle! Ej, nu tror jeg, du skal lade mig. Jeg blev bange, fordi jeg skreg. Jeg blev bange, fordi jeg blev bange. Malle, nu tror jeg, du skal... Nu tror jeg, du skal lade den være. Ej, Sofia er i gang med en anden kat. Åh, det er bare, der ikke kommer en bil, når det ligger på vejen. Nå, jeg tror, den vil få forstand på det, fordi den vil nok blive bange. Den bliver selv bange, når jeg siger... Så den vil gå, hvis der kommer en. Ja, den vil kunne høre det. Nå, nu går vi ned til den anden kat. Ej! Er du bange, Malle? Ej, hvad siger den, Malle? Den nummer. Den sagde, nom. Vil du have mad eller hvad? Hvad betyder det? Det betyder nom. Ligesom mad. Ja. Men jeg tror, den kigger på den der kat derovre. Nå, Malle, vi må hellere gå videre. Den kigger på den anden kat, måske derfor. Ja. Ej, Malle, pas på! Jeg tror, du skal lade katten være. Malle, der er en kat der. Ikke? Og der er en kat. Hvor var den nu henne? Nu kommer den igen. Der. Det kan være mor og killing. Men nu kommer den nemlig bare igen. Jamen, det kan være mor og killing. Jeg ser, hvor den går hen. Det ligner en tiger, hvad den måde, han går på. Se, nu kommer en anden. Det er da nok mor og killing. Bare de ikke kommer på slås. Jamen, de slår sure over på hinanden. Gør det? Hej. De snakker. Hej. Jeg tror, de kommer op og slås. Tror du ikke, det er mor og killing? Men han lignede... Jeg sgu da ikke. Det lignede bare lidt en hankat. Prøv at se bare, de ikke fejl flæske på hinanden. Jeg tror ikke, de måske gør det. Ej, den væser. Jamen, det var også derfor, den blev sur. Skal jeg se om den... Jeg håber altså ikke, de kommer op og slår os, Malle. Jeg er bange for den der nu. Ja, det ved jeg. Jeg tror, den går igen. Det kan sgu da skide. Se, den ene vil gerne snakke med den anden. De har i hvert fald for øje på hinanden, Malle. Se, hvorfor går de ikke over og siger hej, i stedet for at sidde på lur? Jeg håber altså ikke, de hopper i hovedet på hinanden. Det tror jeg lidt. Det er derfor, den blev sur. Sidder de og venter på, hvem der hopper først? Se. Se. Nu nærmer den ene sådan. Oh my god. Malle. Oh my god. Sofia. Den ene røver mig. Sofia, de var ved at komme op og slås måske. Du må ikke gå derover. Du må ikke gå derover. Vi holder øje med dem. De er ved at komme op og slås. Du kan se, de er på lur. Sofia, den ene røver mig. Ej, shit. Ej, Malle. Du skal da hjem og rense såret. Den gør mig sådan. Ej, hvis du kommer op og slås, så bliver jeg næsten ked af. Du kan prøve at se. Altså enten så er det mor og killing, eller også er det en stor handkat den ene. Jeg tror også, det er en handkat, den der røver. Jeg tror også, det er en stor handkat. Oh, nej, nej. Den der, den søde skal ikke gå hen til den. Jeg ved ikke, de der... den søde nunden, eller hvad? Ja. Men det kan også være, det er handkat, der er i brunst. Mm. Sofia, bliv her. Det kigger så sødt. Ja, du kan se Malle så lige på revskab. Må jeg da heller ikke have den der? Det er jo den der rev. Hende. Må vi godt gå tæt på? Ja, måske. Den spiser blomster. Bare ikke ude på vej, men det er de jo heller ikke. På dig der. Ja, dig. Malle rører ikke den store. Jeg tror, den der, der skammer den. Jeg tror, det der er en killing. Jeg tror, den står og stiger på. Det er altså den, der rev Malle. Den ser så sød ud, Sofia. Men den både bider og river. Se! Så er det godt, jeg gør sådan her. Ej, den er altså virkelig sur. Jeg skal bare lige tjekke, om den stadig rev. Ja, det tror jeg ikke, du skal tjekke. Ej, den spiser blomster, den derovre. Ja, selvfølgelig. Spiser den blomster? Jeg tror ikke, den derovre eller den her. De er begge to. Malle, så må vi lige hjem og rense dit sår, ikke? Jeg bløder ikke, bare lige. Jeg ved godt, I elsker katte, men altså... Sorry. Det er ikke så godt, hvis de river. Sorry. Det er chip her. Ja. Åh, nu blev den bange, Malle. Det var fordi, det var min sko. Den der er virkelig cute, men den anden er også cute, men... Ej, Malle, må lige se igen. Det er ikke fordi, vi synes, den anden er ond eller noget. Nej, de er ikke onde kattene, vel? Det er bare fordi, de vil, enten var det fordi, den vil lege, eller også vil den bare ikke have, du lige rev af den. Du må da komme en pakke til mig, bare lige. Ej, igen? Ja. Men så må du hjem og pakke den op. Ja. Nå, skal vi ikke lade de der katte være? Det er jo heller ikke vores katte, men de er nu søde. I må heller ikke lige gå ind i indkørslen der, vel? Der bor nogen derinde, Sofia og Malle. Jeg ved, I elsker katte. Ja. Følger nu efter igen? Ja. Det var da utroligt. Nå, nu skal vi hjem. Ja. Jeg tror ikke, den følger efter os. Jo, den gør. Hvordan når vi kommer hjem til hunden, ikke? Far er allerede gået hjem. Han gider ikke vente længere. Det forstår jeg også godt. Hver gang vi går, så møder vi katte. Ej, nu kommer den igen. Malle, jeg tror ikke, den skal hjem til Milla og Fluffy og Carla. De kan ikke lide hunden. Nej. Og vores hunde kan ikke lide katte. Du får skræmt dem væk alle sammen. Nu skal vi hjem. Ej, den løb ind i haven. Den løb ind i vores have. Jeg så den hoppe ind i vores have. Men hvis Milla og Carla og Fluffy opdager det, hvis de opdager, at der er katte i vores have, de går helt amok. Jeg har et eller andet hår. Nogle gange, når vores hunde de kigger ud af vinduet, og de ser en hund eller en kat, de går helt amok. De gør, og de jagter den, så... Jeg lukker lige her. Fandt I den? Nej, den må vi godt være lidt på kære derude. Okay, nå. Malle har fundet den! Den er ikke kommet ind i haven. Nå, det var der før. Ej, den vil jo med, ja. Nå, den kan godt komme igennem der. Den er bange, og den kan godt lide os. Ja, det er som om, den gerne vil følge efter jer. Ja. Og alligevel er den bange. Men ej, er det ikke den kat, der engang gik ind på dit værelse, Sofia, der var størst åben? Der var virkelig engang, vi havde døren åben, og så var der en kat, der gik ind i vores hus. Ja, den løber. Altså, det kan sagtens være vores nabos kat. Jeg ved, de har en kat, og jamen, der er mange i vores område, der er katte. Så den bor sikkert her i nærheden. Min svigermor, hun er også så sød. Hun elsker også katte. Jeg kan huske, det var på ferie i Grækenland. Hver gang hun så en kat, så skulle hun lige over og røre den. Hun elskede også bare katte. Og jeg ved, Thomas har haft 3 katte, da han var barn, så de elsker også bare katte. Ej, nu sidder den her på sin kørsel. Katten, den er da virkelig sød. Hvad er det? Åh, hvad er det? Ved du hvad, jeg tror altså, at vores hunde de bliver sure, hvis du prøver at komme af. Ja, du er sød, men du kan desværre ikke komme af, vel? Utroligt, den går med helt ind. Kan du gå hjem, lille kat? Sofia, den står herude nu. Sofia, du må hellere komme ind. Ej, nu hører hundene det. Jeg lukker lige her. Sofia, kom. Nu står den i vores indkørsel. Jeg tror ikke, det var snabels kat. Det kan det godt være, jo. Men den er i hvert fald sød. Nej, det skal man ikke. Man skal ikke følge efter den, så går den. Det regner nu. Ja, jeg tror også, vi skal ind. Sofia, det regner. Og du har ikke sko på, skat. Nu skal vi ind og aftenhygge. Hvad var det? Skal du ind og åbne pakker? Var der kommet pakker? Ej, må vi se, hvad det var? Ja. Nå, Thomas, du gad ikke stå og vente mere. Ah, jeg skulle ind i varmen. Ja, det regner også nu. Regner det? Ja, det regner ud nu. Okay. Ej, hvad er det? Det var postkassen, der var pakker. Er det til Sofia? Og det er en chokoladekiks, som kan bruges til kanalhus. Ej, hvor sjovt. Det er en pakke, Sofia har bestilt, eller noget legetøjne, og det er altså en chokoladekiks, som forestiller et penalhus. Det siger lidt om, at hun har en sød tand. Men tak, fordi I så med på den her aftenvideo. Det var ikke meningen, vi ville have lavet flere videoer i dag, men der sker altid noget i vores liv, og ja, nu er pigerne stadig begyndt at snakke med katten, og det regner og tordner lige om lidt. Tak, fordi I så med. Ha' en rigtig god aften. Og i morgen skal vi køre pigerne ud til Holly, i hvert fald Sofia. Jeg ved ikke endnu, om Malle sover sin veninde, ellers så skal hun også ud og sove hos Holly. Men jeg laver en video også i morgen, når vi kommer ud til Holly. Så følg endelig med på kanalen, og husk endelig at abonnere, det er så vigtigt. Tak fordi I så med.